Hej og velkommen til min videoblog. I dag er jeg ude i Copenhagen Boulders, hvor jeg har mødt Søren Andersen. Og Søren, han er tidligere danmarksmester, deltager i det danske landshold i klatring, og har rejst hele verden rundt med sin klatring. Desuden så løber Søren rigtig meget, både sådan noget mellemdistance og langdistance. Velkommen til, Søren. Tak for det. Og tak fordi, at du vil komme og fortælle lidt om træningsglæde og motivation, og det, som ligesom motiverer dig til at træne igennem rigtig, rigtig mange år. Yes. Så kan du ikke fortælle mig lidt om, hvordan du fokuserer på træning, og hvordan du tænker træning? Og, ja. Jo, altså for det første så har det jo ændret sig en del gennem årene. Jeg har klatret i efterhånden 10 år, som har været min primære sport. Og der fandt jeg fra starten af ud af, at det gav utrolig meget mening for mig. Så klatringen har altid været let for mig at træne og været motiverende. Det har aldrig været kedeligt som sådan at træne, fordi at der er så meget klatring i træningen, så den bliver ikke kedelig i sig selv. Der er så meget leg i det. De første par år, der har det været totalt domineret af leg og bare prøve på at blive bedre. Og så er det først, da jeg har klatret måske en 2-3 år, 4 år, at det begyndte at blive lidt mere struktureret, og der kom et landshold, som jeg heldigvis var god nok til at kunne komme ind over, og der fik vi en masse hjælp til at planlægge vores træning, så der kom noget system over det. Og det har ikke skabt mindre motivation. Tværtimod, så har det måske ligefrem gjort det lidt lettere at holde motivationen oppe. Det er en effekt, en planlagt træning kan have, men det kan også have lidt en anden effekt. Men det kan være, at jeg kommer ind på det lidt senere. Men ja, jeg har altid haft en stor træningsglæde, især ved klatringen. Fordi der har været meget leg indover, og fordi jeg synes, det har været så sjovt. Okay. Så træning for dig er blevet udviklet fra glæde til noget, som er meget mere struktureret. Og hvad så? Ja, det kan man sige, og så er det faktisk vendt lidt tilbage igen, fordi jeg klatrer så meget mindre nu, end jeg gjorde for år tilbage. Så lige nu er jeg lidt tilbage igen, det der med, når nu tager jeg ud og ser, hvad jeg har lyst til i dag. Der står ikke på et stykke papir, hvad det er, jeg skal lave. Og det har selvfølgelig også noget at gøre med, at jeg har nogle små skader og sådan noget, jeg har kæmpet med længe, og som ikke rigtig kom af med. Så der kan træningsplanlægning hurtigt komme til at styre en i en forkert retning, hvis man lytter for meget til den anden. Og det er sådan en svær balance mellem, at man fokuserer på en træningsplan, og så har man en krop, man skal lytte til. Og det er ikke altid, det stemmer overens. Det kan være en rigtig svær balance. Og hvad har du gjort de perioder, hvor du ligesom har sat dig op til, nu skal jeg deltage i en afdeling af World Cup'en, eller nu skal jeg til DM, og så er blevet skadet op til, fordi at træningsplanen måske har været for hård, eller du har været uheldig at komme til skade. Hvordan har det påvirket din motivation, og hvad har det gjort ved dig? Har du så ligesom, ja, hvad har det ændret noget? Altså, da jeg klatrede allermest, der var klatringen så stor del af mit liv, så den betød alt. Den overskydede arbejde, familie og venner og sådan. Og jeg trænede måske med transport 35 timer om ugen, så det var sådan noget, der fyldte virkelig, virkelig meget. Der var ikke plads til særlig meget andet. Og hvis jeg så blev skadet, så gav det bare et enormt tomrum, fordi man i forvejen havde lagt afstand til ens venner og familie og sådan. Og det var ikke bare sådan lige til at falde tilbage i de roller, som man måske havde for halvt eller helt år tilbage. Så der fandt jeg hurtigt ud af, at det var ret vigtigt at sørge for, at man havde en solid base og en baggrund, hvis man satte sig så meget på en sport, som jeg gjorde i de perioder i hvert fald. Det kunne jeg godt mærke. Det var ikke så sjovt, når man lige pludselig var ude i halve år måske, hvor man ikke kunne dyrke den sport, som man virkelig elskede, og så ikke havde noget at falde tilbage på. Og der er de sidste par år her, hvor man måske er kommet ind i nogle lidt mere solide, faste forhold, og sådan, så har man i hvert fald det, at man ikke bare vendt hjem i en tom lejlighed, og sådan, fuck man, hvad skal jeg nu gøre med mit liv, ikke? Det har været rigtig hårdt, så hvis man vil træne rigtig meget og satse så meget på en sport, så er det stadig vigtigt at have en solid baggrund, man kan falde tilbage på, så det ikke kun er sporten, der er en del af ens liv. Okay, så. Især når det så går galt. Ja, jeg synes, det har været rigtig, rigtig spændende, Søren. Jeg vil sige tusind tak, fordi jeg måtte interviewe dig. Og ja, det var videobloggen fra Copenhagen Boulders med Søren Andersen. Tak fordi du kiggede med. Hej. Det var meget.